Hej så folkens, og velkommen til min lille video. Som alle ved, så har jeg lavet mange videoer. Også to med min lille søster. Ikke også, Lærke? Hvad? Jeg har også lavet to med dig. Ja. Ja. Jeg var inde, eller jeg havde lavet med min lille søster. Så hun har fundet PlayStation 2, og jeg har fundet Wii. Wii, de er det bedre, ikke også, Lærke? Nej. Nå, det er de ikke. Hun har sgu betalt, har jeg ikke? Hvad? Det kan være, at der kommer et par videoer på hendes PlayStation. Hvordan vi får så kabel op, så vi kan spille. Og Lukas, han må måske få en PlayStation. Ja, måske. De har så meget lort, han kan spille på. Jeg har alt. Jeg ønsker mig så meget. Jeg både funktion, men jeg har kunnet tøj på, og jeg kan tale og alt muligt. Skal jeg blive lykkelig sådan. Yes. Ikke blot video. Jeg har heller ikke finde ud af fucking guitar for helvede. Det er en lille søster, når jeg finder guitar, sådan at jeg kan se det. Ikke også med telefonen, jeg taler den her mikrofon. Yes. GG. Guitar, kan ikke finde det. Ja, klar lige mig, hold lige der. Lærke, ved du, vi har jo lige set det på. Godt. Good. Jeg skal lige sætte min... Der er lige to. Det bliver PlayStation 2. Motherfucker. Ved du, hvad andet du har med? Ja. Jeg bliver en fremme.